Kære meddampere, så ringer året 2013 ud, og vi kan alle se tilbage og glæde os over de ting, året har bragt. Gamle garvede damper har hjulpet nye igennem den jungle, som dampernes verden er blevet og bliver ved med at være. Nye damper har set lyset for enden af junglen, og mange har netop i året 2013 kunnet fejre det første år uden analoge cigaretter. Tiden med analoge smøger ligger i mørket af fortiden. Dampen er kommet for at blive, og det er derfor, vi som dampere må gøre vores pligt til at bringe forvirrede og ulykkelige rygere og nye dampere igennem den svære opstart. Vi skal tage godt imod indvandrerne, som mangler et anker at holde ved. Lad os vise dem en retning og gøre vores for, at de kan holde stilen og blive integrerede dampere. Jeg personligt kan kun sige tak til alle de nye mennesker, jeg har mødt i min tid som damper. Folk, som har gjort det nemmere og ikke at forglemme sjovere. Jeg ønsker med denne hilsen til alle jer, som har og dem, der vil krydse min vej, et rigtig godt og lykkebringende 2014. Jeg vil samtidig benytte chancen at takke Peter Klovsgaard Christensen for hans fantastiske Facebook-side. Morten Pej for hans velvillighed for pingpong med undertegnede. Nick Bjerrehus for det high-end-udstyr, som har fundet hvile hjemme hos mig. Jesper Hansen for de lange nætter på Anymeeting. Morten Hvid Sørensen for at styrke mig med sin evindelige mobning og gode anmeldelser. Og tak til alle de rare dampere, som man møder på diverse forums og Facebook-grupper. Men til sidst vil jeg gerne rette en speciel tak til min kære nabo Lars, også kendt på e-ryger som LX2. Tak for dine timer ved dit spisebord. Tak for alle turene til byen. Og tak for, at du er den, du er. Du har en speciel plads i mit hjerte. Du hører til det allerbedste, der er sket mig i 2013. Flere af jer har sået et frø i mit indre univers. Og der spirer nu en måske kommende anmelder. Tak for den positivitet, jeg har mødt fra jer omkring mine videoer. Tak. Og så er der vel kun tilbage at ønske jer på via damprygere og e-rygere et rigtig godt og lykkebringende 2014. Rigtig godt nytår, og Gud bevarer dampen.